Ja, så skal vi jo se tilbage til jorden igen. Men jeg kan jo godt se, at de, der ikke har hørt mig før i hvert fald, de vil jo nok tro, at manden han fejler noget. Nu har vi jo altså fået så mange argumenter imod liv i universet, så det er nok ikke nemt at komme ret langt med det. Men det har jeg nu heller aldrig før udtalt mig om, at der var. Jeg har jo altid selv stillet et spørgsmål ved, hvad der var, jeg har set. Vi skal tilbage til den 13. august 1970 kl. 22.50 om aftenen, hvor jeg kørte i en patruljevogn fra Haderslev op nordpå mod Kolding, og så drejer jeg mod øst af en vej, det går mod Fjeldstrup. Det er der nok ikke ret mange her, der ved noget om, hvor det er. Men det er altså af den gamle hovedvej A10 mellem Haderslev og Kolding. Da jeg kører østpå, kører jeg ned af en lille bakke. Ned over, der er sådan ligesom et engdrag. Man kommer ned over, der er ret kuperet terræn lige før man kommer derned, og så er der et autoværn på begge sider af vejen. Da jeg kører ned ad bakken, der går motoren i stå på bilen. Lyset det går ud. Og så er patruljevognen indhyllet i et meget kraftigt lys, der kommer oppe fra luften. I første omgang, der vidste jeg jo ikke rigtig, hvad det kunne være, så det var ikke noget, jeg har oplevet før. Men det blev meget varmt inde i vognen, og da jeg blev blændet af det her skarpe lys, der kom op fra luften, i tanker om mit kamera, jeg havde siddet i underkanten af taget på patruljevognen, og det udløste jeg 6 gange i det hele. De første 3 billeder, det gav bare en lysplet. De andre 3, det var et autoværn, der var belyst af billygter. Men sådan lige for de, der ikke før har, hvis der er nogen, der ikke før har hørt, I sådan kan forestille jer lidt af, hvad det drejer sig om. Så det der, det skal altså forestille en bil overkanten af den her. Sådan. Så op i luften i cirka 20 meters højde. Altså det er bare noget, jeg regner med, at det er cirka 20 meter. I hvert fald i højde med et almindeligt skovtræ. Sådan store træer, ikke? Der var det et eller andet i luften. Noget stort, rundt, ovalt, foretagende med en lyskilde i midten og en meget skarp lyskejle ned over vognen. Herude i siderne var der sådan et eller andet, det var noget rundt noget, der sad i underkanten. Det lignede sådan et par fodbolde. Da jeg sidder og kigger frem der bliver så blændet af den her mærkelige lyskejle, der går ned over vognen. Men det mest mærkelige, det kommer nu, det var, at lige pludselig, på én gang, så er der ligesom den der lyskilde der, eller selve lysstrålen. Det var ligesom den blev skåret af, for den lyste altså ned omkring vognen i hele vejens bredde. Vejen den er 6 meter bred på stedet. Pludselig så er der ligesom denne lyskejle, den forsvinder fra vejen, og den forsvinder fra vognen. Og så kan jeg se op langs med lyskejlen. Heroppe er det der. Og den giver et genskin op i bunden af det der mærkelige objekt, der hænger i luften. Den er fuldstændig skarp afskåret i bunden. Som I kan forestille jer en stor glødende jernstang, der bliver hævet i vejret. Jeg springer ud af patruljevognen og står og kigger på, at det sidste lys, det forsvinder ind i et fuldstændig blankt poleret hul. Og så er det ligesom genstanden i det, lyset gik ind i objektet der. Der giver det sådan ligesom et lille hop i luften, og så var det hele væk. Ingen lyd, og fuldstændig mørkt. På det tidspunkt, jeg holdt der, jeg holder med front mod øst, der stod månen i syd, og månen var i tiltagende. Og ellers var det stjerneklart. Det siger jeg nu bare, fordi senere kom der en masse diskussion mellem flyvevåbnet og journalister og meteorologer og så videre, hvordan vejret havde været i området. For Asger Lundberg over i Rudeskov, han sagde en uge senere, at det politimanden har set, det måtte have været noget med et stjerneskud eller sådan et eller andet. Og så i øvrigt havde det været tåget i området, fuldstændig stjerneklart og måneskin.
Men det er altså, hvad der skete dagen efter, for da først denne lyskejle havde sluppet vognen, så kørte jeg fra stedet og kørte hjem. Dagen efter kører jeg ind på politistationen og henter min kollega, og vi kører direkte op til fotografen og piller fotografiapparatet ud og går ind og siger til ham, tag lige og fremkald filmen her. Der er et eller andet mærkeligt på filmen. I øvrigt glemte jeg vist at fortælle, at jeg, mens jeg sad i patruljevognen, prøvede at kalde politistationen. Men telefonen eller radioen, den var selvfølgelig også død, når der ingen strøm var på vognen. Efter at lyskejlen den var forsvundet der kaldte jeg så, der var der kommet strøm på vognen, så kaldte jeg stationen og gav dem ganske kort, at der var sket et eller andet mærkeligt, men jeg havde taget nogle billeder. Så hører jeg i baggrunden en kollega, han er jo et Fynbo, han sagde, om de skulle komme ud med en rød indlæggelsesseddel. Det er noget, man bruger til tvangsindlæggelse af sindssyge. Men sådan gik det nu der heldigvis ikke. Dagen efter der, hvor jeg har afleveret filmen, den fik jeg en time senere. Normalt så tog det et par dage for at få de her film fremkaldt, for det er sådan nogle, når vi fotograferer færdselssyndere. Men jeg kunne så få filmen en halv time senere der, fordi fotografen, han blev også interesseret, da han hørte, hvad det drejede sig om. Og vi tog filmen med ind på stationen, og vi sad og kiggede på de her billeder. Der var igen den her lysplet og et autoværn, der var belyst. Snakkede om, hvad vi skulle gøre ved det. Jeg ringede så til flyvevåbnet, og så fik de udleveret filmen. Filmen, den blev afhentet af en oberstløjtnant og en kaptajn, og den kom ud på flyvestationen og blev undersøgt, og de kunne ikke rigtig finde ud af, hvad det var. Men jeg var nu også nærmest ligeglad på det tidspunkt, for jeg havde jo bare gjort det, jeg skulle som politimand. Fordi jeg vidste jo ikke noget om det var nogen, der kom fra den anden side for at kigge på os. Det kunne jo godt være et eller andet spion, luftfartøj, noget vi ikke har noget kendskab til. Det vidste jeg ikke noget om. Så det var altså i de baner, jeg tænkte på det tidspunkt. Så gik det til om aftenen. Så kommer så hele historien med alt, hvad der kommer af presse og skidt og møg. Det skal jeg slet ikke trætte jer med, for der gik godt og vel et halvt år, før jeg fik fred for alle de der journalister. For alle skulle have historien, og der blev skrevet om det først her i Europa og senere ud over det meste af jorden. Jeg fik breve fra så langt væk som fra New Zealand og Australien. Og jeg fik breve fra folk, der var religiøse fanatikere osv. Men dem svarede jeg altså ikke. Men altså det var bare lige kort historien om den oplevelse der. Det var den 13. august 1970 kl. 22:50. Så gik der nogle år. Jeg har selvfølgelig efter den tid læst en hel masse om UFO'er og sådan noget. Nu ved jeg vidste ikke, hvad det var for noget, at UFO'er. Jeg har så senere heller ikke fundet ud af det, fordi det er ligesom, man kommer ikke videre, synes jeg ikke. Jeg har ikke fundet noget nyt siden. Så går det til den 14. august 1973 kl. 22:50 om aftenen. Det er 3 år og 1 døgn senere. Kommer jeg kørende i en anden patruljevogn på akkurat samme sted og samme tidspunkt om aftenen. Men der ser jeg mod nord, jeg kører stadigvæk mod øst. Lige nord for vejen, der er der nogle marker, som jeg sagde før, de er ret kuperede, inden man kommer ned til det her engdrag. Der var der en flok kreaturer, der løb rundt inde i en lysplet, inde midt på en mark. Og det så ud ligesom, de kunne ikke komme ud af lyspletten. De får bare rundt imellem hinanden. Det var som om, man kunne forestille sig, at der var pigtråd omkring dem. Men lyskejlen der, den bevæger sig hurtigt over mod vejen. Og på det tidspunkt, der bremser jeg. Der er ikke sket noget med motoren endnu. Jeg sidder bare lige og kigger over på det der, og tager farten af vognen. Og i samme øjeblik, denne lyskejl, den forsvandt fra marken. Den kom over mod vejen. Så ramte den patruljevognen på venstre side, så gik motoren i stå, og lyset gik ud. Og så kørte den ellers om foran vognen, sådan skråt ned foran, og så op igen. Det fik jeg taget 4 billeder af, hvor man på filmen kan se lysplatten, den kommer fra øverste venstre hjørne og bevæger sig ned over billedet, og så stiger den igen til højre hjørne. Da jeg har taget de billeder der, sprang jeg ud af bilen og stod ved siden af og så, det var ligesom det her mærkelige objekt der, det vippede engang.
det drejede sig sådan en kvart omgang, og samtidig med det trak lyskejlen op. Og så forsvandt det mod sydøst. Men der gav det sådan et sus som storm ind igen over træer. Men den forsvandt altså cirka 45 grader. Og så har der så været en masse skriverier, diskussioner osv. bagefter. Men nu kan I så sammenligne de to små historier her med det, I lige har hørt, og så begynde at stykke sammen. Jeg ved ikke, hvad det er. Tak. Ja.